Hej, jeg hedder Christian Skovhøj, og for 3 år siden der fik jeg en vision om, at jeg ville lave et oratorie. Du kender måske de store klassiske værker som Händels Messias eller Bachs Johannes Passionen. Men hvordan ville sådan et stort værk lyde, hvis det skulle skrives i 2012? Se, det var det, som jeg satte mig for at prøve. Min udfordring var at komponere et sammenhængende musikalsk værk, hvor både tekst, musik og form var gennemtænkt. Det blev til 77 siders original komponeret musik, og et værk, som jeg kalder Realm at Play, et moderne pinseoratorium. Vi har netop opført værket i 5 danske folkekirker. Og det næste skridt, det er at få musikken ned på en CD, sådan så at du kan høre den hjemme i din egen stue. Til projektet har vi brug for 100.000 kroner. Koda har allerede doneret 10.000 kroner. Det samme har Dansk Musikerforbund, og 40.000 finder vi sponsorater. Og de sidste 40.000, dem samler vi ind via crowdfunding. Det betyder, at vi har brug for din hjælp. Så klik ind på boomerang.dk og find ud af dine muligheder for at støtte Realm at Play, et moderne pinseoratorium. Vi glæder os til at høre fra dig.